i, at du har fødselsdag på torsdag. Ja. Og det vil vi jo i Viborg Kommune gerne anerkende og ønske tillykke med. Og da du jo forvejen er æresborger, så kan vi jo ikke gøre mere på den front. Nej. Men vi kan give dig en gave, og den gave, det er sådan en forsmag på gaven, du får her. Ja. Og den har noget at gøre med dit store hjerte for Bjerringbro. Og Bjerringbro er jo for nu 11 år siden blevet en del af Viborg Kommune. Og som du sikkert også ved, så har vi store planer for Bjerringbro lige nu med helhedsplanen og prøve at gøre nogle ting lidt pænere og alle sådan nogle ting. Så i hele den forbindelse, så har vi... Ja, så kan du lige pakke den her op, ja. Så skal jeg forklare. Ja, tak. Ja. Ja. Nå. Nej, det her er jo et lille skilt, som du kan have herhjemme. Nå, men vi har tænkt os at opkalde en plads efter dig. Det glæder mig. Og det er jo det, der hedder Byhaven i Bjerringbro. Ja. Og det er jo der, vi har planer om at begynde med hele den her, hvad skal vi kalde det, renovering og forskønnelse af Bjerringbro. Og den skal opkaldes efter dig. Den skal simpelthen hedde Niels Due Jensens Plads, hvis du selvfølgelig vil være med til det. Fantastisk. Det er da meget stolt og beæret over. Også som jo æresborger i Viborg Kommune. Så synes vi, det hænger første grundvold, det er jo Bjerringbro. Det ved jeg. Så opvokset og har haft hele mit liv sammen med min familie og hvor jeg har haft den store lykke og glæde at være med til at videreopbygge Grundforsæk til en stor, betydende virksomhed og koncern. Så Bjerringbro betyder meget for mig, og jeg glæder mig så til, om jeg kan bidrage også lidt med udbygningen af den plads, som nu er opkaldt efter mig inde i midten af Bjerringbro. Byparken og det glæder mig til. Det kan være, der er nogle enkelte andre, der også gerne vil hjælpe til med at få det her til at lykkes. Det håber jeg. Tak.